Nogle årstal står klart i vores bevidsthed, fordi vi knytter dem til bestemte begivenheder. Året 1943 husker vi forredningen af de danske jøder. Det var 80 år siden i oktober. Hvad skal vi gøre, når uskyldige mennesker bliver angrebet? Det viste den danske befolkning dengang. Almindelige borgere hjalp helt spontant deres medmennesker, advarede naboen, skjulte kollegaen og bragte familier i sikkerhed i Sverige. For langt de fleste danske jøder lykkedes flugten fra nazisternes folkemord. Dengang Danmark var besat, gav min farfar Christian 10. udtryk for det, som var holdningen i befolkningen. Jøder var og er agtede borgere i det danske samfund. Når vi kender hinanden, formår vi også at leve os ind i hinandens skæbne. Så følger medfølelse og hjælpsomhed som noget ganske naturligt. Det år, som vi tager afsked med i aften, 2023, vil blive husket for det grufulde terrorangreb på civile i Israel. Det er ikke til at fatte. Grufuld er også den krig, der er fulgt efter. Her er ingen vindere, kun tabere. Kvinder og børn har ikke selv valgt krigen, men de betaler prisen. Uskyldige mennesker er de første ofre. Ikke alene i Mellemøsten, langt herfra, men også i Danmark. Krigen får antisemitismen til igen at brede sig. Det er ulykkeligt og skændigt. Jeg vil i aften komme med en utvetydig opfordring til alle, til at vi alle i Danmark behandler hinanden med respekt. Vi skal træde tættere på hinanden, ikke fjerne os fra hinanden. Vi skal huske, at vi alle er mennesker. Det gælder såvel jøder som palæstinensere. Både jøder og palæstinensere i Danmark bliver bange, når telefonen ringer. Er der dårligt nyt om familien? De ukrainske flygtninge kender den samme angst. Året 2022 vil altid være knyttet til overfaldet på Ukraine. I år er krigen fortsat med samme styrke og med store tab af menneskeliv. Selvom opmærksomheden lige nu er rettet mod Mellemøsten, så skal ukrainernes kamp for frihed ikke blive glemt. Dansk opbakning har stor betydning for det ukrainske folk. Det kom klart til udtryk, da præsident Zelensky besøgte Danmark i sommer. Det kan vi godt være stolte af. Min nytårshilsen i aften går til alle, som fejrer nytår i skyggen af terror og krig. Det er ikke alene krig og konflikter, som gør fremtiden usikker. Vejret synes at løbe løbsk i forskellige retninger. Det virker uoverskueligt, og det skræmmer. Rundt om i verden bliver mennesker ramt på forskellig vis. De fleste husker nok, at juli herhjemme var kølig og regnfuld. 2023 blev det vådeste år i dansk vejrhistorie. Men for hele jorden blev juli og august de 2 varmeste måneder nogensinde. I sidste måned udsendte FN en ny klimarapport. Alvoren er tydelig. Klodens klima forandrer sig hurtigere, end man troede. Vi er nødt til at forholde os til klimaforandringerne. Konsekvenserne er ikke kun fremtid. De er her allerede, og de er voldsomme. Det er de fleste i Danmark fuldstændig klar over, selvom det har været vanskeligt for nogen af os helt at indse det. Nu må vi sammen finde håbet og viljen til at gøre noget. Tidligere i denne måned var der klimatopmøde i Dubai. Her deltog kronprinsen sammen med danske ministre. Danmark er et rigt land med en vigtig international stemme. Det forpligter. Vi har også flere af de tekniske løsninger, der skal til. Det gør mig stolt, at danske forskere og virksomheder er med til at skabe en fremtid, hvor vi passer på vores klode og natur. I det forløbende år
har der været talt meget om kunstig intelligens.